hotdog i ringen. Anis. Du meet you. Til tonerne af Ennio Morricone. Westernmusik. Ja. Kommer han ind i ringen her. Grækeren, der er blevet 38 år gammel, har altså en flot rekordliste. 25 sejre, blot 3 nederlag, og han har vundet hele 18 kampe på knockout. Så det er altså en mand, der ved, hvordan man stopper sin modstander. Han arbejder til daglig som professionel kampsportstræner og har dyrket kampsport selv i mere end 20 år, så han har masser af erfaring, grækeren her. Så det er ikke hvem som helst Marcus op imod? Nej, det virker det ikke til. Spændende. Ja, meget spændende. Og her kommer han så. Og så lukker de lige ringen af, traditionen 2. Grækeren med en lille dans her. Ja, de får lidt længere line til at gøre de der ting på de sidste kampe på maincardet. Eller de største kampe på maincardet, om man så må sige. Ulsing, han står bare og kigger. Han er ved at være klar. Kan vi se her. Ja, kom du op, så jeg kan give dig nogle bryl, tænker han. Og får en fixbud der. Nej, den ramte ikke, siger han. Skal han ikke komme for tæt på, så får han en på låget. Mund dog. Og må ikke også have kampen, han snart siger, okay, vi er klar. Det der er lige lovligt meget show. Fuldstændig uberørt Ulsing. Fuldkommen. Og så er han færdig, og så får han også lige kapsalve af publikum. Og af Marcus. Og det er fuld prof Muay Thai, det her. Bruger nogle heftige albuer, ja, det var det. I clinchen, det var det. Højre fuldt op med knæ mod leveren fra grækeren. Ulsing med et par low kick. Dem skal han altså få sat ind, sådan, så han kan dæmpe. Godt set Ulsing. Og så skal han forsvare lidt igen her.
hurtigt på fødderne, Markus Ulsing. Det er godt. God venstre der. Ja, han sad fint. Især fordi den bliver taget, mens den træder frem. Det er godt. Gode parader. Fremad her, grækeren. Ja, gode parader af Ulsing dog. Men de der albuer, der kommer oppefra, altså han skal passe på. Ja, på, de er farlige. Ja, kravben, nøgleben der, det var lidt for tydeligt, det der. Snart kun et minut tilbage her i omgangen. Det er godt. Venstre igen. Ja, det virker som om, at grækeren har masser af teknikker med i bagagen, han kan vise frem, ikke? Jo. Og slår nogle tunge slag også. Ja, det gør han altså. Men den der lige venstre fra Markus, når den går ind, den går ondt, men den må ikke stå alene heller. Så er der altså Markus, der skal bruge albuer nu. Jeg synes faktisk, det er grækeren, der sover Markus. I øjeblikket, ja, og sover Markus på benene også, ikke? Jo. Det bryder jeg mig ikke om. Han parerer dem ikke engang, han tager dem bare 2-3 gange. Ja, det er godt. Ja, udmærket venstre højre her. Den uppercut, den ikke går rent ind. Kom, kryds. Ja, det er på Markus. Det er tiden løbet ud af første omgang. Kim, det er dig, der er ekspert, men hvis jeg var dommer, så vil jeg... Skal vi sætte anden omgang i gang? Meget rutineret ser vi, at Markus, da de skal sætte omgangen i gang, spørger grækeren først, skal vi klappe handsker? Han går ikke bare frem og gør det. Nej. Det er klasse. Ja, det er godt. Kom igen. Slå, når du går væk, Markus. Albuer. Kom nu. Ja, lidt tidligt, det blev skilt af her, synes jeg. Ja, det er udmærket, Markus. Ja, det er det altså. Kører knæ også. Kom igen, Marco. Kom igen. Sådan. Fin kombination. Ja, synd højre hånd ikke rammer til sidst. Ja, det er ærgerligt. Dæk. Ja. Perfekt. Udmærket. Nu skal du meget bedre med nu her. Nu skal han gå frem med direkte højre. Kom. Ja, det er godt set, Markus. Sådan. Og nu igen. Ja, der er god albu også der. Ja. Han skal slå højre hånden helt lige. Han skal ikke svinge den. Helt lige. Først svinge den i tredje gang. En god albu også der af Markus, hva'? Ja. Han trækker den lige op over ham. Hvor er det gode parader. Det er altså godt. Det er god fight, det der begge to. Ja, en fin kamp. Sidste minut. Ja, Markus får at vide fra hjørnet, at han skal lave noget mere. Hvor er det godt, ja. Og så kan han fylde op med den albu nu. Brug nu den albu. Sådan. Sådan. Hvad venter du på? Fremragende. Igen. Og en mere, det er stærkt, det der, Hvor er det flot. Og venstre lige direkte i madkassen. Ja, det er godt. Ja, han er også ved at være mærket nu, grækeren. Ja, det er han altså. Det er også derfor, at Steffen Weisse kalder ham frem. Højre hånd, kom.
Nu finder han nye kræfter, grækeren, med lidt Ja, han er ikke færdig endnu. bakker knæ. Hvilken Der var der omgang. ikke mere tid, men en god omgang. Ja, hvilken... God højre. Med det samme fra Markus Ulsing. Grækeren kommer fremad nu. Ja, han vil noget. Altså, det her kunne snilt have været en titelkamp, ikke? Sagtens. Det er et flot niveau, højt niveau. Men Markus må ikke gå i stå nu. Han skal bevare det momentum, han havde før. Ja. Og Markus tager imod en... Flot højre, venstre, højre, siger jeg fra Markus. Ja. Men lige nu er det altså grækeren, der toner angivelsen, så Markus, ja, Markus skal komme ind og komme først. Og så skal han komme væk fra det der. Han skal score point nu. Han er kommet en lille smule bagud i denne omgang, det er der ikke råd til. Godt set. Godt set. Sådan Chip der. lige op på kæben, var det flot. Gode parader. Men du skal slå lige bagefter, Markus. Der. Lige så snart han rammer, skal han slå med den samme hånd. Der er masser af plads. Ja. Og her bliver der talt over grækeren. Ja, fordi han gjorde præcis det jo. Ja. Lige så snart, at han bliver ramt, så kommer kontraen. Bang! En albu. God albu der, ja. Og så bliver han låst. Kom igen, Markus. Ja, sådan. Bliv ved. Kick også. Bliv ved. Kom først. Det er lidt synd, at han følger for meget med ind ved det sidste slag, fordi har han bare 20 cm mere afstand, så kan han slå både 3'eren og 4'eren. Direkte ned på inderlåret, hvor er det flot, altså. Grækeren kommer fremad nu her igen. Ja. Sidste minut har vi fat på. Albu blev der op. Ja. Lige. Kom nu. Brug knæene. Ja, der er plads til knæ også. Det var skilt af. Ja. Tung højre fra grækeren. Ja, men direkte på raden trods alt. Men ja. Stræk. Kom nu. Kom nu, Markus, med det sidste. Krydse. Han er altså god med de albuer. Ja. Og sidste sekunder. Kom så, Markus. Et par gode træffere mere. Ja, afslut bedst. Ja, han ved, den der backspin kommer hver gang. Han blokerer den hver eneste gang. Sådan var det flot. Og her lyder gong-gongen efter en forrygende multikamp. Sikken kamp. Jeg får lyst til at snakke, så er det jo ikke du. På banen på klodens umærke. Hold nu kæft, en kamp. Jeg skal Ja, lige nøjagtigt, som han siger. Ja. Ringenavn fra Jan Børresen. Hold nu kæft for en kamp, vi fik her. Ja, det var fremragende. Stort bifald til begge fighter. Fuldt fortjent. Vi skal have en afgørelse. Ja, det gør de jo, fordi det er jo, de har jo en kamp tilbage. Når vinder af denne aftens 13. kamp, det var en thai-kamp, en A-klassekamp, kæmpet under 92 kilo, og den gik samfulde 3 gange 3 minutter. Vinder med dommerstemmerne 3-0. Winner on points 3-0. Vinder i det sorte I det sorte hjørne, Markus Ulsing med dommerstemmerne 3-0, og hans græske modstander løfter ham op Han og anerkender det. Ja, det gør han. Men en fremragende kamp, vi fik. Ja, det Intet vil mindre. jeg sige. Ufatteligt, at det her det ikke er aftenens